Vi har valgt at lave en video om vandforbrug i hverdagen. Her er Tom. Tom er en ganske normal fyr med en ganske normal hverdag. Han har en t-shirt på, et par jeans og sine yndlingslæderstøvler. I produktionen bag Toms t-shirt er der brugt 2.700 liter vand. I produktionen bag Toms jeans er der brugt 12.000 liter vand. Og til Toms læderstøvler er der brugt i alt 16.000 liter vand. De 2.700 liter vand, der er i Toms t-shirt, svarer til 10 fyldte badekar. De 12.000 liter vand, der er i hans jeans, svarer til 135 fyldte køleskabe. Og hvis du forestiller dig 160 fyldte flyttekasser, er det altså det, der svarer til de 16.000 liter vand fra Toms læderstøvler. Tom tager sit sædvanlige morgenbad på 15 minutter. Her bruger han 150 liter vand. Han går ud i køkkenet og tager opvasken fra dagen før. Pakker en madpakke og tager afsted på arbejde. Fun fact. Vidste du, at et containerskib, der importerer tøj i løbet af et år, forurener havvandet lige så meget som 50 millioner biler udstøder årligt? Tom er nået på arbejde, nemlig hans tøjforretning, hvor han kun sælger bomuldsprodukter. Da Tom kommer hjem, skal han på det lille hus. Ved du egentlig, hvor mange liter vand du bruger efter hvert besøg? Det skal jeg fortælle dig. 6 liter. Ej, Tom. Til aftensmad fik Tom spildt en plet på blusen. Derfor skal trøjen vaskes. Det bruger Tom ca. 150 liter på. Tom er kreativ. Om aftenen nyder Tom at tegne. Derfor tager han papiret og blyanten frem. Tom har købt en pakke papir, som vejer 1 kilo. Til det er der cirka blevet brugt 350 liter vand. Tom siger nu godnat.